I går aftes blev Svendprisen afholdt for 14. gang i Svendborg, og er faktisk den eneste filmpris i Danmark, der lader publikum bestemme, hvem der fortjener hæder i kategorierne, og det er i hele 8 priser. Herudover uddeler Svendjuryen årets håb, og som noget nyt Svend Hædersprisen, der i år gik til Gita Nørby, som modtog prisen på scenen. Kategorierne var bedste danske film, børnefilm, skuespiller og skuespillerinde, bedste udenlandske film og børnefilm, årets tv-dramaserie, årets danske skuespiller i en tv-dramaserie. Og aftens konferencier var Peter Frundin, der guidede publikum igennem hele aftenen. Jeg har glædet mig så meget til i aften. Det er anden gang, jeg er til Svendprisen. Første gang, det var sidste år. Og jeg kan allerede mærke, at der er kommet en vidunderlig tradition inde i min krop. Og sådan er det rigtig mange, der har det. Fordi der er sådan en kærlig stemning forbundet med denne her pris. Og det er det 14. gang, vi uddeler Svendprisen. 7 gange her på torvet, ellers har det været lidt rundt omkring i Svendborg, men vi er så glade for at være her på torvet, fordi der er I jo. Han står og interviewer Nikolaj Likos. Jeg står! Hej! Hej, jeg står. Du ser godt ud. Velfungerende Jesdorf, det kører sgu meget godt. Prøv at høre her. Jesdorf, jeg taler til dig. Prøv lige at... jeg er altså også Jesdorf. Jeg er... Hej. Prøv lige at høre. Vi vil til at gå i gang. Hvad siger du til det? Jeg kan ikke... Han har jo ikke markedet op, den idiot. Vi går i gang. Prøv at høre her, kære venner. Vi skal i gang med det, det blandt andet handler om. Vi skal i gang med at uddele den første Svendpris i aften. Den første Svendpris, det er årets danske skuespiller i en tv-serie. Tusind tak skal I alle sammen have. Det er jo jer, der har stemt. Og den interesse, I har vist for det, vi har lavet, er vi enormt glade for på serien. Det er jo ikke helt nemt, det vi beskæftiger os med, det tror. Men det, at vi alle sammen slås en lille bitte smule med det indeni, har vi prøvet at adressere, og det synes vi selv er lykkedes. Og tak for, at I også synes det. Tak. God aften. Mit navn er Martin Brygmann. Og jeg hedder Paprika Sten. Og jeg hedder Martin Brygmann. Når man tænker på, hvor mange tv-serier Paprika og jeg hver især har været med i, så er det en kæmpe ære. Hvad har du været med i? Jeg har været med i mange serier. Så er det en kæmpe stor ære at stå her. Hvad for nogle serier? Jeg har været med i Forsvar, i Borgen, i Digte og i Rejseholdet og sådan noget. Du har da ikke været med i Rejseholdet? Har du været med i Rejseholdet? Du er da ikke... Det er Lars, der er med i Rejseholdet. Altså din bror. Den talentfulde Lars. Nå ja, hvad så? Den rigtige skuespiller. Hvad så? Du ved ikke, hvad for en aftale jeg har med Lars? Jeg har aftalt med Lars, at hvis jeg er til et arrangement, hvor han ikke er, så må jeg godt bruge hans CV. Må jeg lige? Ja. Når man tænker på, hvor mange internationale tv-serier, jeg har medvirket i, så er det en kæmpe ære at få lov. Hvor mange internationale tv-serier har du medvirket i, Paprika? Flere. Hvad for nogen, for eksempelvis? Friends. Har du været med i Friends? Ja. Hvem spillede du i Friends? Den lyshår. Phoebe? Ja. Når man tænker på... Det er jo løgn, Paprika. Der er nogen af os, der ikke er med i tv-serien. Vi er blevet tilbudt, men så kan vi jo bruge nogle andre. Jeg skal ikke komme videre. Jo, du går med. Som en små pinde der. Anja, vil du sige det? Du kan ikke sige det. Hold bifald i kørende. Vi er ikke klar over, hvor meget det betyder for os at vinde den her pris endnu en gang.
For fanden, vi er glade for det. Vi stod også sidste år, os to. Og vi overvejede, om vi kunne tage en sæson mere. Og da vi kom hjem, så tog vi til Sverige. Jeg gjorde. Og så blev vi enige om, vi tager sgu en tur mere. Så tak for det. Og vi gør det igen til næste år. Jeg skal sige tusind tak til TV2. Katrine og Pernille for det sindssygt gode samarbejde, og det gør det bare så nemt at lave den her serie. Jeg skal sige tak til alle jer, der har stemt på os. Alle vores gode venner på Facebook har garanteret haft en del af den her. Og så vil jeg sige tusind tak til Stig og Hanna, som bliver ved med at bare gøre det her sjovt at lave. Tusind tak. Hvordan er det at være med til den her succes? Det er jo så dejligt, og det er en dejlig aften at stå her i Svendborg og mærke, hvor mange interesserede mennesker her er, som elsker film og tv. Så det er jo en dejlig, dejlig dag, og så ovenikøbet at vinde en pris. Det er rigtig skønt. Så det fortæller lidt om, hvor stor en succes det har været? Ja, altså, men Badehotellet har så mange dejlige seere i mange år nu, og det er jo... Det føles jo som en stor kærlighedserklæring, når man så får sådan en publikumspris, så det er vi jo rigtig stolte over. Og du har jo pakket bagagen og på vej væk fra serien af. Hvad har du fået med derfra? Så mange ting. Jeg har fået så mange gode kollegaer, så mange gode venner. Det føles jo meget som en familie derude, og jeg vil være de mennesker evigt taknemmelige over de år, vi har haft sammen. Og så synes jeg også, at jeg er blevet en rigtig god skuespiller af at være der. Det har været en god skole i at lave tv, for det skal jo gå stærkt. Det er et helt andet tempo, end at lave alt muligt andet. Og når Badehotellet vender dig tilbage igen næste år, så kommer serien nok til at mangle dig. Kommer du også til at savne lidt fra Badehotellet? Ja, det gør jeg jo. Altså, det var meget mærkeligt ikke at være med i det længere. Men jeg er bare spændt på at se, hvad de finder på. Magnus, er du spændt? Sig lige noget. Jeg er super spændt. Det skal jeg lige sige. Magnus har været med i Klovn, hvis I ved det. Han er drengen fra Klovn. Kan vi ikke klare det? Klare det? Hey! Okay, skal vi få udløst spænding, Albert? Okay. Årets udenlandske børnefilm er... Kuku! Ja! Jamen, jeg vil bare på Pixar og Leonkens vegne og sige tak til alle dem, der har stemt på Kuku. Tak skal I have. Så går I ned! Årets danske børnefilm går til... Hold jer fra Bjørn! Det var seriøst en meget stor overraskelse. Jeg havde sat sig på pæren, den har vi også selv produceret. Men en fantastisk film. Tusind tak. Tusind tak til alle, der har været med. Tak til jer, der har stemt. Det er seriøst en overraskelse. Jeg har intet forberedt. I kan se på mig, se hvor ærlig jeg ser ud. Ja, det er show business. Anyways, tusind tak. DFI, vennerne, holdet. Alle har været fede, og det har været super sjovt at lave. Og vi satser på at lave endnu en Ole Lund Kirkegaard, fodre og alle de andre rødder. Og tak til M&M Productions, Sive Magnussen og Kim Magnussen og FM. Tusind tak. Det var en god og solrig aften i Svendborg, og publikum hyggede sig til prisuddelingen, hvor de kunne få et glimt af de kendte skuespillere. Aftenens store musikalske optræden sørgede Lis Sørensen for med hendes i ørefaldende numre. Jeg ser dem komme, ser dem gå, et øjeblik, fra de bliver født, og til de længe svæg, et Thank you.
up, if you know what I mean. Sådan. Der var engang en, der lærte mig, at man skal aldrig bukser ned til mikrofonen. Det var en overraskelse. Hvad fanden skal jeg sige? Jeg skal sige, at det er en udlandsfilm, og... Tak. En stor del af det i dag er, at vi er for at hylde dansk film, og jeg har siddet og set et par danske film over i biografen sidste par dage. Og jeg må sige, at jeg har noget at glæde jer til. Fanden hed den? Året. Julefilmen. Paprika Stens julefilm. Hvad hed de to? Hvad hed de? Dita og Louise for helvede. Det var det, jeg skulle sige. Undskyld, jeg var ikke forberedt. Det er fantastisk. Tak for Warner. Og have en rigtig god aften. Hej. Jeg har fået æren at uddele årets håbprisen. Og som ordet håb indikerer, så går det selvfølgelig til en person, som har noget i sig, en kim i sig, som vi håber er ens betydende for fremtiden for dansk film. Og ikke bare fremtiden for hans egen fremtid, og det er en han, kan jeg godt afsløre her, men også fremtiden for dansk film. Ikke bare med en film, med den film, han har lavet, men som i øvrigt også har solgt over 100.000 billetter, ret flot for en debutfilm. Men det er i lige så høj grad også måden, han har gjort det på. For hvis vi skruer tiden ikke ret mange år tilbage, så stod der en ung mand, flankeret stærkt af to brødre, han ikke kunne gøre det uden, der havde et manuskript og 2 millioner kroner, han og brødrene selv havde skaffet, i øvrigt uden støtte fra det danske filminstitut. Blandt andet ved, at han stod i en foodtruck og langede burger over disken, og ved at flytte hjem til sine forældre for at spare huslejen. Så blev han mødt med, at det var umuligt at lave en spillefilm for 2 millioner kroner. Og alligevel så kastede han sig ud i det, knoklede, tiggede og kastede op hver morgen af nerver over ansvaret for at stå med et helt filmhold. Og han fik lavet en film, oven i købet en virkelig god film, om 4 mennesker, hvis skæbner er flettet uløseligt sammen, der overbeviser os andre om, at her er en ung mand, der står med et kæmpe talent, en jernhård vilje og himmelhøje ambitioner. Og som ikke er bange for at skrue op for knapperne på melodrama, mainstream og de store følelser. Den slags, der får tårer til at trille hos publikum, men som der traditionelt set ikke har været meget af i dansk film. Årets håb har ikke været bleg for at sige, at han en dag vil vinde en Oscar. Den dag glæder jeg mig meget til. Ligesom jeg glæder mig til at se nogle af de film og tv-serier, han allerede nu arbejder på. I har sikkert regnet det ud. Han har sikkert regnet det ud. Prisen, som årets håb, går til Media Vaz, instruktør af Mens vi lever. Det havde jeg sgu ikke regnet med. Når man bliver nervøs, så har man det med at snakke hurtigt. Så jeg prøver lige at trække vejret. Tak. Nå, men jeg vil sige, at på vegne af mine brødre og jeg, så laver vi film til jer, der står herude. Så faktisk så er der jer, der burde være på den anden side og nyde gratis drinks og alle de her ting, fordi hvis I ikke købte biografbilletter eller så Netflix eller alle de tjenester, så er der ingen nogen af dem derovre og mig, der havde et arbejde. Er det ikke rigtigt? Så tusind tak for at give os nye mennesker en chance at være inde og se vores film. Og jeg kan fandme love jer for, at der kommer et par stykker mere lige om lidt. Og vi gør vores bedste for at underholde jer, når I nu bruger 2 timer af jeres liv på at se det, vi har lavet. Så tusind tak, og vi er meget taknemmelige. Velfungerende. Det var, hvad du sagde. Ja, bare lidt. Sådan. Du slipper. Se op. Og så slipper den. Ej, hvor fejl. Sådan. Er den lidt for højt? Perfekt. Det er godt. Jeg går herop. Jamen tjekket, det kan jeg ikke løbe fra. Det er jeg tvunget til. Det bliver betalt for at på. Ja, det er jo længe siden, jeg har været her. Så jeg er lidt... Ja, det er jeg. Jeg har godt været, at jeg har vundet, men jeg har ikke været her. Men nu er jeg her.
Og jeg har tydeligvis ikke fundet ud af dresscoden i aften. Det vil I opleve, når I ser, hvem der skal vinde årets nyindstiftede hæderspris. For hun er i den grad hoppet i de store skrude. Mine damer og herrer, så rigtig godt imod Gitta Nørby. Gittas liv, men det er mig her. Kig på skærmene. Gitta, du har fået vores hæderspris, og begrundelsen fra Svend komiteen lyder sådan her. Svend hæderspris vil gerne ære og hylde en person, der har haft en ganske særlig betydning for dansk film. Og når man kigger ud over landskabet, både det nutidige og tilbage over de sidste 60 år, for ja, så længe har Gitta Nørby haft en filmkarriere, så står der et fyrtårn af en lysende karisma. Et utvivlsomt talent, en erfaring, dygtighed og et konstant mod. Et mod til at kaste sig ud over de allerstørste roller og de allermindste projekter. Roller, der har ført hende fra det smilende og smukke, kække og kokette i film som Ung Leg, Vagabunderne på Bakkegården og Bagnæsten på Benzintanken i karrierens begyndelse, til de mere slagkraftige roller senere hen, som Regitze, der eftertrykkeligt sætter sin studentersøn på plads, da han er snobbet over for sin arbejderklassefar i Dansen med Regitze, og som den trofaste Ingeborg Skjerm i Matador. Og var man så dum at afskrive Gitta Nørby, selvom hun rundede de 75 og 80 år, så blev man hurtigere klogere. For bare inden for de sidste år har vi set hende i nogle af karrierens største filmpræstationer, I Stille Hjerte og Nøgle Hus Spejl. Det er som om hun, ligesom god årgangsvin, bare bliver bedre og bedre. Og alligevel er hun i stand til at bevare det åbne, det famlende og det nysgerrige. Egenskaber, der gør, at hun ganske enkelt må beskrives som en omvandrende masterclass i skuespil, en ren naturkraft i dansk film. Og vi glæder os til mange flere pragtpræstationer i årene, der kommer. Tillykke med prisen, Gitta. Naturama. Hvad kan man sige andet end tak til jer alle sammen, fordi vi har et godt humør. Altså, at vi har noget selvironi, og vi ikke tager os selv så højtidligt. Er det ikke det, der skal ikke ved det? Derfor står vi her, og tænk en gang, det ikke regner. Det er da ret godt gået, synes jeg, af Svendborg Filmfestivalkomiteen, at de har ordnet det sådan, så vi står her uden paraplyer. Og ja, det kan man da godt være taknemmelig for. Så jeg har ikke andet end at sige tusind tak, og jeg er dybt taknemmelig, og jeg skal nok blive ved, fordi sådan er jeg nu. Jeg kan ikke andet, fordi det er jo mit liv, så længe jeg trækker vejret.
og kan gå og stå, så bliver jeg her. Jamen det gik, ja det regnede, der var der en der siger, det er nemlig rigtigt. Det var virkelig dårligt vejr. Jeg var rystende nervøs. Synes selv, jeg havde fundet på noget meget godt at sige. Men det var en lille smule ensomt. Bagefter vil jeg sige meget ensomt. Og jeg endte op på mit hotelværelse og græd lidt. Og vi skal til årets mandlige skuespillere, og de nominerede er... Rasmus Bjerg for Så længe jeg lever. Jeg bukker mig aldrig ned til en mikrofon. Tusind tak. Det her, det er... Jamen ja, det er den allerbedste pris, jeg overhovedet kan vinde. Det er publikumsprisen. Vi laver film for jer, og det er jer, der har stemt. Jeg kunne ikke være mere stolt og taknemmelig. Tusind tak. Tusind tak til Ole Bornedal for at give mig muligheden. Tak til Misofilm, som har produceret. Ja. Tak til Helle, min hustru, gennem efterhånden. Hvor længe er det, Helle? Det er med mig lang tid. Du har holdt mig ud, og du har holdt til det hele. Tusind tak. Jeg er meget, meget stolt og beæret. Tak nemlig. Rasmus Bjerg, du har fået en rigtig fin pris i dag. Hvad betyder det for dig? Jamen, den betyder virkelig meget. Det er jo en publikumspris. Og det betyder, at publikum har valgt, at jeg skulle vinde. Og... det er jo publikum, vi laver de her film for, så jeg synes, det er den fornemmeste pris, jeg overhovedet kunne vinde. Så jeg er meget taknemmelig. Ja. Så det er en stor tak til publikum her i Svendborg? Jamen det er det. Til Svendborg og til hele landet. Det er jo alle, der kunne stemme. Så ja, det er en tak til jer alle sammen. Og hvordan var det at spille den rolle? Det var en fantastisk oplevelse, og det var fantastisk at få dykke ned i den sammensatte person John var. Der var virkelig noget kød på, som det hedder, på rollen. Det var en stor gave at få lov til at portrættere ham. Det har jeg haft stor glæde af. Ja. Hello, I'm speaking English because Tom doesn't understand Danish, so this award show is a bit weird for him. Yeah, hi. This is as far as my Danish goes. It's a great pleasure, seriously, to be here, and this is already the most fun award show I've ever been to, even though I don't understand a word. So we are here to present all kvindelige skuespillere. I didn't dare to translate that, but we are very honored, right? Extremely. And the award for Best Actress goes to... Bodil Jørgensen. Vi har en hilsen fra Bodil, for jeg netop nu at vide. Lad os lige se den en gang. Jamen, der blev jeg taget på scenen, som det hedder. Det havde jeg altså ikke ventet. Jeg vil gerne sige tusind tak til alle, der til publikum for denne her fine pris, publikumsprisen. Og for filmen, som jeg lavede sammen med Erik Clausen, også en stærk og kærlig hilsen til Erik Clausen for den smukke historie om døden. Og jeg fik jo et sørme lov at spille engel. Det er slet ikke så tosset. Det kan I glæde jer til. Engel, det er noget, der dur. Men tusind tak. Og jeg vil ønske, at jeg kunne være der, men jeg er i Ringsted, mens I sidder der i Svendborg, forhåbentlig i solskin. Tusind tak. Hej.
Clausen-film. Jeg er anden generation af Clausen-dynastiet, og vi er utrolig glade for, at I har stemt på Bodil. Jeg synes, hun leverede en fantastisk præstation i vores film. Vi prøvede at lave en underholdende film om døden, og det synes vi selv lykkedes. Tusind, tusind tak, og Bodil er fantastisk. Hej, flotte. Ja. Hej, hej. Hej, skal hej alle sammen. Ja, vi er her for at overrække prisen til bedste film. Og så er vi også selvfølgelig også fordi, at her til oktober, ikke? Så har vi nemlig premiere på den sidste film i rækken af fire afdeling Q-filmene. Jeg har været så heldig at vinde prisen for bedste mandlige hovedrolle i de her film. 2 år i træk, hvor jeg ikke dukket op. Nikolaj. Og så har jeg... 20 sekunder. Så har jeg ikke dukket op, fordi jeg har skulle andre ting. Men Nik. Så kan vi så se, hvis denne bliver nomineret igen i år. Nik. Så kan jeg så komme til... Ja, hvad siger du? Nikolaj. Jeps. Hold din kæft. De nominerede til årets danske film er... Og vinderen er... Så længe jeg lever... Tak. Det er utroligt, at man hyrer sådan to hulemænd til at stå for sådan en smuk aften. Men der må ligge noget kommercielt bagved. Tusind tak, kære venner. Det er blevet sagt nogle gange her i løbet af aften, at det er jo folkets pris. Der er altid så mange akademiske holdninger til filmen. Det bliver gennemanalyseret, og der er altid mange kloge kommentarer til det, og der er mange højpandede film derude, og så mange sandheder, og så mange løgne, og så mange diskussioner. Men en ting er jo altid sikker, det er, at hvis publikum går ind og ser en film, så må der jo være et eller andet om det. Og det er det, det hele handler om, og især i et univers, der er så ekstremt kostbart, som det er at lave film, så er det jo klart, at så er det vigtigt, at det bliver lavet til folk, til nogen, der gider at se det. Det har altid været mit mantra, i hvert fald. Så tusind, tusind tak. Tak til Jonas og Peter fra Misofilm og Nordisk Film. Og ikke mindst tak til den her skikkelse, der også ligner en hulemand. Han har tabt sig lidt siden sidst, jeg har arbejdet sammen med ham, gudskelov. Tak til Helle Fagraled, som spillede hans kone, som desværre ikke er her i aften, og som også spiller min kone i øvrigt til daglig. Rasmus, og som velfortjent, giv lige ham en hånd og også ekstra. Tusind tak, venner. Det er blevet en aften her i Svendborg på Torvet. En masse fine priser, så blevet uddelt gennem nogle timer til de danske filmskuespillere, men også til noget fra de udenlandske film. Og lad os lige gennemgå det, hvem det var, der vandt de forskellige priser. I årets kvindelige skuespiller blev det altså Bodil Jørgensen. Årets mandlige skuespiller blev Rasmus Bjerg. Årets danske tv-dramaserie gik til Badehotellet. Årets danske skuespiller i en tv-dramaserie blev Lars Mikkelsen. Og så havde Svend Jorden også årets H, der blev kort her i dag, og det var Mehdi Awaz. Og så var der den nye Svend Hædersprisen. Den gik jo til vores allesammens filmdronning, der hedder Gita Nørby. Årets danske film, Så længe jeg lever, instruktøren Ole Bornes fik den pris. Og årets danske børnefilm gik til Hodja fra Pjort. Og årets udenlandske børnefilm var til Coco. Og endelig årets udenlandske film var til Dunkirk. Og med de her ord og med en god festlig stemning i Svendborg i det fynske, siger Michael Jacobsen. Tak for nu.